Hvad så alle sammen, og velkommen til endnu en episode af Test Time. I dag skal vi anmelde den her hoppebold, og hvor man får den, det er noget, som der hedder Tivoli Friheden. Altså i Aarhus? Ja. Der kan man købe den inde i sådan en butik, der er. Altså der er sådan en spillehal, sådan en lille spillehal. Når man så får de der sædler der, point der, så koster den nok 50 af de der point der måske. Nej, 25. Gjorde den det? Tror jeg. Ja, den kostede 25 så. Men ja, vi tester den. Vi skal se, hvor langt den kan komme. Okay. Jeg tror ikke, de så den. Okay, kom med. Nå, men den landte helt. 4, 5, Her. 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16. Kom, Den landte vi prøver der. lige igen. Der. Vi laver en 3-test. Okay, er du klar? Ja, her. Ja. Test 2. Ej. Jeg så den der. 3, 4, 5. Et eller andet udenfor. Jeg skal lige se, hvor den er. Den er der. På vej til at komme ud. Ja. Sidste Det var lige at test. fri. Vi skal se, om den kan. Vi laver lige. Hvor højt den kan hoppe. Og så vi laver lige 4 test. Og så om man kan ramme basketballkurven. Okay, nu. Fuck. Den landte deroppe. Sikker landing. Kan du lige prøve det igen? Jeg så det ikke. Okay. Helt så godt. Jeg kigger op i luften. Okay, der er den. Hvor fuck landede den? Land her. Okay, jeg kan se den. Vi prøver lige sidste gang. Og så en op i basket. Der er den. Og så skal vi se, om den kan komme op i basket. Ja. Et hug. Ja. Okay. Ej, tæt på. Jeg synes faktisk, hvis man godt kan lide hoppebolde, så er den her virkelig god. Ja. Fordi den bliver lidt slidt. Ja. Kan fokusere. Der. Men ja, vi udlagde på et tidspunkt ind i et frikvarter. Så slog vi den op. Ja. Men ja. Og prøv lige, hvor den skal larme. Okay. Hvor at jeg prøver. Nej. Hvor lander den? Nej, der. Der igen. Okay. Jeg prøver at hoppe herop. Og hvis I spørger, så er det super fedt. Jeg prøver at hoppe herop, og så fyre den ned. Okay. Er I klar? Ja. Jeg gør det om 3, 2, 1. Oh my god. Kig. Hvor er den? Ej. Fuck. Men, hey, har du stoppet videoen? Nej. Nej. Vi ses! I din mor.